Det er stadig mig, og ja, alt er væk. Alt er væk. Og så kan vi lige sætte på peaceful. Det var bare lige for at se, bare for at komme sikkert herind. Alt er væk. Alt det guld vi havde. Ej, nej, for hvad? Ja. God, det er fandme skidt. Den eneste gode nyhed er, at jeg lagde vores diamanter tilbage. Det er skidt. Det er skidt. Kom der ikke en skeleton og sådan en creeper? Jo, skeleton creeper, og skeleton skød mig ud, og det var... Creeperen sprang mig bare ned i... Ja. Creeperen sprang os ned i jorden. Ja, det så. Længere ned i lavaen. Ja, ved du. Det kan I bare spole tilbage på at se. Ja. Vi ved ikke lige sådan rigtigt, hvordan det skete. Jamen, ja, velkommen til episode 4. Ja, det siger jeg så hej. Vi glemmer det meget. Det er fordi, vi er sådan nye til det her. Ja. Og det er vores 4. episode, vi ikke uploader. Vi har ikke uploadet Nej. Jeg har ikke engang uploadet de sidste 2 episoder. Ja. Men det uploader vi bare ikke. Vi uploader. Hvor langt den er den ved? Jeg skal bare tage en chance. Haha, YOLO. Okay, vi YOLO'er den ikke. Vi har intet træ overhovedet. Vi kan ikke... Det ved også med. Det ved også med, hvor alt vores kul, men det har vi nu. Ja, bare roligt, vi har lidt kul endnu. En lille smule. Vi har lidt kul til torches. Ja. Det er skidt det her, Jeg tror, vi skal have mindmap, så vi kan se på koordinat her. Mindmap? Ja, det tager vi i næste episode der. Ja, Så... Der bliver vi nogle mods, altså. Ja. Sådan det gør lidt spil lidt bedre sådan. Ja, jeg tror vi uploader Rise minimap, eller ikke uploader. Måske Optifine, hvad så, fordi så kan vi... Ja, Optifine. Måske en texture pack, jeg ved ikke helt om I vil se en texture pack. Det tror jeg nok, vi tager. Altså, I kan bare prøve at lægge ind i beskrivelsen, hvis I vil, altså sådan. Så kan vi se, hvad for en texture pack I skal spille med. Ja. Hvis der overhovedet er nogen, der ser at spille. Det kunne være lidt... Altså, jeg tror, der ser at spille. Yeah, woo. Okay. Hvor tror du, der ser at spille? Det ved jeg ikke. Jeg tror, der er 10 nu. Det ved jeg ikke. Lad os kigge på et tidspunkt. Fordi så er det højere end nogensinde, jeg har fået på den anden movie. Sådan. Vi laver en speciel video ved vores... Ej, jeg skal til Når vi... Eller hvis vi når 100 subscribers, så laver vi... Godt vi laver et lille What the fuck? livestream Okay, måske. Det så jeg godt, det der. Det var en bug. Det var en Du bug. ved, hvordan Minecraft det bugger nogle gange. Prøv at se, sådan... måske skulle jeg stoppe med det, hvis jeg faktisk lever det. Vi har intet. Det eneste, vi egentlig kan lige nu, det er vent. Og vent. Hvad det bliver morgen. Hugger lige en træ små. Vi tager også Optifine, fordi så bliver det der class connected. Det ser meget godt. Ja, Connected Textures, det er bare nice. Fik lige den ene blok her. Så skal vi lave nogle ting. Ja, nu kan vi lave noget. Vi skal i hvert fald have en spand med vand. Ja, En spand med vand. så det der. Tager lige 64 bloks med. Ja, bare lige for en sikkerheds skyld. Og der... God. Torches. Det var godt, jeg Nej, ikke lave alle. Ikke lave alle. Det er rigtig godt, Mike. Vi laver lige hvor... Lave pickaxen først. Pickaxen. Vi sætter sammen til en pickaxe. Mike. Det er kun de danske, der forstår den. Tænk, hvis der faktisk er nogen udlændinge, der ser det her. Det var mega grineren, mand. Og så de falder ikke i dybden, siger. Ja, hvis I gjorde. Måske skulle du tage noget vand i spanden. Hvad, Mike? God idé. Du er dum, mand. Jeg er da ikke dum. Jeg Jeg var ikke dum. glemte Jeg glemmer som. Jeg glemmer faktisk meget, for at være helt ærlig. I må ikke tro, jeg er dum, for det er jeg faktisk ikke. Fuck. Lad være. Det var... Okay, jeg tror, vi skal bygge et svær, inden vi går ud igen. Ja, okay. Det gør vi, efter vi har menet. Jeg er så bekymret for min lille skattebasse her. Min skattebasse, Mike. Min. Et diamond. Min. Var det ikke en idé, vi lavede diamonds så i stedet for en chaining tip, fordi det kommer til at tage noget tid, før vi er level 30, når vi mister alle vores levels. Var vi ikke kun level 8. Ja, okay, det skal jeg ikke lige gøre noget ved. Det bliver her. Det kan vi bare mine obsidian der. Jeg tror faktisk, vi er pænt fucked, for jeg har ikke noget våben med hernede. Bare skynd dig at dække lavaen til. Det er det vigtigste, fordi så kan vi ikke gå ned i lavaen. Ja, så skal jeg også sætte nogle torches.
Okay, pas lige på bagfra dig. Husk det. Jeg tror ikke, der er... Øj, shit! Gå væk! Kan du høre noget? Ja, jeg hører zombier. Ja, vi fuck Ja, okay, jeg går tilbage efter et sværd. Jeg kan ikke lide det her. Måske Obsidian? Nej, ikke lige nu. Jeg tror faktisk, der er lava under det her. Nej, det var der ikke under den blok. Ej, jeg kan ikke lide, at vi gør det her uden armor eller sådan noget. Vi er nødt til at have noget armor. Ja, vi miner efter armen. Mine efter armen. Her, montage time. Jeg går lige Helt tryg, min diamond pickaxe. Faktisk føler jeg mig lidt bange. Ja. Altså hvis nu kommer sådan en skeleton eller zombie eller sådan noget, og man ved bare, man har et liv tilbage, fordi man faldt ned i lava og skyndte sig op og sådan noget. Hey, nu når vi er faldet ned i lava, nu har vi en spændt vand med, så vi kan bare hurtigt. Ja, okay. Man kan også, vi falder dernede. Det er sådan, vi er sådan pænt fucked, hvis vi er dernede, så virker det ikke så godt. Kul, ja. Vi elsker kul, vi elsker kul, vi elsker kul. Og igen. Vi elsker kul, vi elsker Nej, det er ikke den sang. Du kan huske kuldesangen, som vi har lagt i episode 1 description. Ja. Som I egentlig burde gå ud og tjekke ud, fordi det er faktisk en rimelig fed. Jeg har også andre seje videoer. Jeg har dog kun 10 her for tiden. Altså, nu hvor jeg snakker, har de kun 10. Men episode 4, det går så hurtigt, Mike. Og Hvad er tiden? Det er 4 minutter 42? nej, 6 minutter. Ja. Holy Det var derfor, så vi skulle tage en spand med. Ja, god det, Mike. Du er bare så klog med det. Ja, jeg ved det. Og det var da ikke meget. Nej, det var faktisk ikke ret meget. Der er redstone. Ja, redstone. Og vi miner lige alt der ud af det sådan. Se om der er noget div. Ja. Der er næsten altid været diamanter med lava. Sådan der kunne man også gøre. Der var fandme også lave nederen. Lol. Rand! Lapis. Det kan vi bruge til dekoration af lapisblok. Ej, ikke så meget for lapisblok, mere for blå uld. Blå uld, det er Blå bedre. uld. Det er faktisk en god idé. Vi skal også have en forfar. Shit. Det der... For helvede, man. Jeg skulle lige til at sige til spand fra. Er det dobbelt lave under det her? Ja. I hvert fald den der var der. Kan vi den generator? Det er da bare ikke så. Det er bare ikke så effektivt. Ja. Og seriøst, tække de godt. Så mig og min ven Anna, altså det er pige selvfølgelig. Ej, det er gas. Så bygger vi en blockbreaker, så i stedet for bare hele tiden at mine. Diamanter! Fucking diamanter! Fuck mig. Ser jo, der var diamanter, der Fuck stod, mand. mig i anus. Det er lækkert. Se ind. Kig om det er sikkert nederen. Det gør det. Husk det. Bare et lille pro-tip. Husk altid at sikre, om jeres diamanter er sikre diamanter. Se om der er flere. Jeg kan også altid huske at kigge rundt om, for der er tit flere. Der er tit 4 sådan, altså 2 mere måske. Ja. Hvis du kun finder 2 sådan der. Hey Mike. Finder en, så er det bare uheldigt. Jeg synes altid. Find en, så vil jeg heller ikke finde kul. Bare se, hvor gode vi er. Hvor god. Ja. Men vi har allerede fundet 7 diamanter. Han finder diamanter. Altså seriøst, man har spillet 3 episoder nu. Ved du hvad? Han er ufattelig. Han er ufattelig. Han kan det. Og vi døde. Det. Og vi Ja, får. vi fandt diamanter igen. Ja, sådan mand. Så Hey. nu har vi 4 diamanter. Ja, vi har 4 diamanter. Et til et... Ikke til crafting table. Et enchanting table. Som alle kan lide. Du kan godt lige så det, for jeg synes lige, jeg så det ud af min øjenkrog. Jeg skal lige sige det. Sikkert. Og så er der snart 1 minut tilbage. Og jeg tror, jeg miner den her blok, og så går jeg op. Og så på vejen op snakker vi bare. Vi snakker bare, for det. Det er sådan noget, vi gør. Ja, jeg går lige snak. Snakker vi for meget? Send et link i description om, hvordan man taler. Det er ikke description, det hedder comment section. Så, om et eller andet. Altså, det er os, der laver description. Det kan de ikke lave. De kan ikke lave vores description. De kan nok lave deres egen. Okay. Bare sådan, hvem er han en YouTube-video, jeg kan tjekke min description. Tag, ødelægger vores description. Okay. Mike, du kunne være sej. For helvede, hvad sker der for dig? Nej, det ved jeg ikke. Prøv at hvor dårlig jeg er. Så ringer jeg til Minecraft. Jeg ikke engang kan hoppe ordentligt op ad trapper. Så. Det er derfor, vi skal have trapper. Altså sådan trapper, hvor man laver. Ja, okay, måske. Ja, det er også en update, så kan man lave de der connected trapper der. Ja, de er seje. De der Det er nice til at lave corner concepts. hustag. Og drenge og piger, tak for I har set os spille Andre ting. og andre ting. Jeg vil gå ud fra jer. Og jeg sign out. Peace.